Hvad laver du her? Det er altså din skyld. Jeg skulle aldrig lade hende tage med dig. Aldrig, siger jeg dig. Du leder hende direkte ind i synden. Du får aldrig lov til at angre sine gerninger. En kvinde med en kvinde. Det er ikke så Gud er skabt, ja. Det er grotesk. Stop. Det var ikke min skyld. Hun løb væk fra dig. Væk fra mig? Hvorfor skulle hun løbe fra mig? Jeg gjorde alt for hende. Det var mit liv. Og jeg var hendes liv. Jeg elsker hende.